Nej, det er Leif Busch fra Permaculture Farmers, og jeg skal vise en video om, eller fortælle lidt om jordstruktur. Så vi skal lige se, om jeg kan komme i gang med det. Og det er noget med, at jeg skal lige have byttet den her. Sådan. Sådan, ja. Jordens struktur. Jeg fandt den her overskrift er den anden dag, 1% fra at være ørken, det er vores situation nu, og i øvrigt situationen rigtig mange steder, hvor man har dyrket det såkaldt konventionelt eller agro-industrielle landbrug. Flere steder i Danmark har landbrugsjordet kulstofindhold, der er snublende tæt på, eller allerede på niveau, med kulstofindholdet i en ørken, det påvirker frugtbarheden, skriver de. Ja, det kan jeg forsikre for, det gør. Jeg har arbejdet i ørken i 15 år, og ved, hvad det kræver. Og ja, der skal vandes, der skal sprøjtes, der skal gødes, der skal blås, der skal harres, der skal alting, fordi at hele den, som man siger, det biologiske system er sat ud af spillet. Det er jo bekæmpet fuldstændig her, man kan jo se, at det her har ikke noget som helst med natur at gøre, så det er i hvert fald natur på grunden, eller på Mars, eller hvad ved jeg, der er ikke noget som helst liv og natur i det. Og selvfølgelig heller ingen struktur i det jord, alt den struktur, der bliver skabt med den her, når man kigger på sådan noget her, jamen det er struktur, der bliver skabt med maskiner, med har og plov, og så videre. Det er en enkelt konstruktur overalt i virkeligheden. Ja, sådan her ser det ud, når man tager en billede ud af min dør. Det der engang var den jyske sorte muld. Det er nu den jyske røde sand. Kulstofindholdet er gået fra at være måske omkring 4 for nogle år til nu at være en af 1%. Og det vil sige, at man har den der enkeltkornstruktur overalt, som jo betyder utrolig mange ekstra input. Og ja, det er sandsild og plan, som vi ved. Eller sandsild og ler, ja, det er på dansk. Og hvis vi skulle tage den her, jamen så skulle der så være bakterier, der skulle være protozoer, der skulle være svampe, der skulle være flagellater, der skulle være ciliater osv. Rundt omkring her. Og det er selvfølgelig det, vi snakker om i dag. Men grundmaterialet i al jord er jo sand, silt og ler. Og det vil sige, det er den her, som vi udmærket godt kender. Problemet er, at vi er nået så langt, at vi er ved kun at have grundmateriale. Alt, hvad der minder om biologisk liv, så organisk materiale, er meget, meget ved at være væk. Så det handler om her, det er selvfølgelig, hvordan gendanner vi den så. Men lidt mere om situationen. De fleste af jer kan sikkert genkende den her tomatplante her, står og ser fin ud der. Og den har et jordstand, vi har et jordstandsende lag her, eller vandstandsende lag her. Trafiksål, det er sikkert blovdybden, hvis vi tager den på, hvor det er i Danmark. Rørene går derned, så går de ud til siderne. De gør altid, hvad der er lettest for at få næringsstoffer. Det er slet ikke noget at være i tvivl om. De giver dem ikke til at gro ned igennem en compacted jordlag, hvis de bare kommer ud til siden, før det er virkelig nødvendigt. Så det, der sker her, det er, at de kommer derned, de har heller ingen interesse i at bruge herned, for at have ingen ilt, fordi det der lag, det standser også trafikken op og ned af ilt og CO2, som vi kommer tilbage til. Og der kommer heller ingen vand ind fra arbejde, fordi at der er et andet jordstandsende lag, eller vandstandsende lag her. Så ja, lad os prøve at kigge lidt videre. Hvis det regner, ja, så sker det her. Der er det vandet ligger, fordi det er vandstansende. Den vandet siver ned, vandet kommer til at ligge på overfladen, siver fra side til side. Vi ser det hver eneste gang det regner, hver eneste vinter og efterår, der ser vi det på markerne overalt. I Danmark, der ligger masser af søer og alt muligt andet, det er på grund af lige præcis den her situation. Og så selvfølgelig, når det bliver fyldt helt op, som det er her. Når vi så har den her situationen, så betyder det, at vandet begynder at løbe alle mulige steder hen, og ud i år og søer og sager til alle vores næringsstoffer, og,
og det hele med sig, så det har vi ikke nogen former for glæde af. Vandet skal ned i jorden og lagres i jorden, og det den samme, præcis den samme situation har vi selvfølgelig med græs og korn, og hvor et trafiksål der, og så går rødderne hen i de der top 25 cm, eller hvor meget vi nu har plovet. Det vi kan gøre ved det, det er at genetablere jordens fødekage, og jeg vil ikke måske lige forklare den så tydeligt igen, men som vi husker fra den første video, så er det sådan, at planterne via fotosyntesen optager næringsstoffer og giver en meget stor mængde, faktisk 40% af det planten producerer i nogle tilfælde, det giver den så til mikroorganismerne i jorden, i første omgang til bakterier og svampe, og så kører hele det der fødenetværk videre helt hen til os. Det er den her del her, det handler om at få genetableret for os i jorden, og det vil skabe den jordstruktur, som vi nu i meget høj grad mangler på meget konventionel jord, konventionel landbrugsjord. Og konventionel landbrugsjord for mig, det er al jord, der bliver plovet og hardt. Så det er ikke sådan, at jeg gør nogen forskel på, om nogen kalder det biodynamisk, eller de kalder det økologiske. Det betyder selvfølgelig noget, der bliver sprøjtet, det er klart. Og nogle former for landbrug er det også bedre end andre. Men kontinuerligt, når man snakker om regenerativt landbrug, det er, at det bliver der plovet og hardt i jorden, eller gør der ikke. Det er det, der er det afgørende. Sådan ser det ud, hvis det får lov at, efter det første år, man putter det ned, og så begynder rødderne simpelthen at gro lige nu. Med det samme lige nu af den der kompakte zone, altså trafikzonen. Og det samme med tomaten, den vokser ned, alt muligt andet vokser lige nu. Vi får en større rådvolumen og mere vand, flere næringsstoffer osv. Det siger sig selv. Sådan lidt tegneserieagtigt sat op her. Det har vi den her situation, hvor planterne de gror ned. Det er det, vi snakker om, indtil nu planterne gror ned til det der, til den der trafiksål, hvor vandstansen er lag. Hvis så vi får noget gang i det her forskellige mikroformer for mikrobiologisk netværk, regnorm og alle mulige andre ting, så begynder vi at få noget trafik op og ned til de her kanaler. Dem kan I jo også se, kanalerne, dem kan I se, hvis I graver en jordprofil ned i jeres jord, så vil I kunne se, gamle dage, der var der faktisk planter, der voksede ned i kendt det der røde, knaldhårde sand, fordi der er sådan nogle sårstriver, og det er der altid. Der har ikke været noget, der voksede ned i det siden før heden, så længe det er det siden. Men her, der kan vi se, at det går op og ned, regner om, det kravler rundt, der er masser af svampe. Vi kommer længere hen her. Vi kan nu se, at der er nogle biler, og der er andre ting, jeg sagde, det begynder at blive noget biologisk liv. Virkelig. Det, som der sker, det er jo, at vi får det, vi kalder ebbeflod-effekten her, og det er, at CO2 bliver jo trukket ud af jorden, den er sagt, når månen kommer forbi, og ilt syver ned, når månen er forsvundet om på den anden side, sådan lidt groft sagt, men I forstår godt mekanismen med højvand og lavvand, og det er det samme, der sker her. Og det system udvider, det gør selvfølgelig, at rødderne vokser længere og længere ned, og vi får en større og større volumen og en større og større mængde af næringsstoffer, vand og ilthold i jord tilgængeligt for planterne. Og dermed så forøger vi ganske enkelt produktiviteten og reducerer omkostninger. Ja, det ser sådan her ud. Planterne, en plante har et mykorrhiza-netværk, og der er det meget vigtigt at gøre opmærksom på, at mykorrhiza er ikke noget, vi laver i det der biokomplet kompost. Mykorrhiza er noget, der nok findes i jorden, men hvis vi bruger alle de forskellige nyttebakterier og kompostbakterier, så skaber vi forholdene, der gør, at mykorrhiza vil vokse frem igen. Det findes i enhver skov. 800% udvider det med rodnettet. Og ja, her er det så tegnet, som man kan se. Jamen, her har vi så en masse mykorrhiza på den ene side, og så en masse bakterier og ja, forskellige ting. Og så på den anden side, jamen, der er der ikke rigtig noget, og det er det er altså sådan en illustration af, hvordan jord ser ud med
med jordens netværk og uden jordens netværk. Fødekæden. Kompost, biokomplet kompost, det er så det, der er løsningen. Det er det, der skaber den struktur i jorden, som vi mangler. Og jamen, der er jo biokomplet kompost. Det betyder simpelthen, at man fremstiller noget kompost, som har hele jordens netværk af mikroorganismer. Altså alle de nødvendige. Og det kan også specielt fremstilles til nogle specielle situationer, nogle specielle planter. Og det er så den proces, der tager de der cirka 3 år at få gennemført, men efter bare det første år, der har man allerede en meget, meget forbedret resultat. Men vi ser her, at lave et forsøg med David Johnson i Californien, han har lavet et forsøg, og det er så, hvad skal man sige, sådan noget standard ørken sand, han starter med, og han ender så op med at have noget, det er kompost treated, altså kompostbehandlet, og det er faktisk ved, at han kører 45 gram bare 45 gram af det her biokomplet kompost ud per kvadratmeter på en mark. Og det får han så 7 tommer. I kan se, det der, det er så udseende fra start, og det her, det er udseende 7 tommer ned 3,5 år senere, og der er en kontrolplot her, så vi ser. Det er altså fantastiske resultater, som vil betyde utrolig meget for alle mulige former for planteavl. Det er det her, det handler om. Vi skal have den her kromostruktur i jorden, som vi kalder det. Soil aggregation, her det på engelsk. Hvis der er nogen, der vil søge og finde noget mere, og så fordi det her, det er på engelsk. Men det er så planterødder, der er luftborer, og der er organisk materiale og aftegnet af forskellige svampe. Mycelier, der går rundt her, og så er sådan en forstørring ud her, hvor vi så kan se, om der er nogle de forskellige ler, silt, partikler, og så er der mikroorganismer, og der er vi nede ved produktionerne, flagellaterne, bakterierne, og så videre, og så videre. Hele netværket, det er meget, meget vigtigt, at vi ser, at når man kigger i den her sådan et billede her, så kunne det godt ligne en lille smule, hvad man ser i en mikroskop, når man sætter og arbejder med de her ting. Men jeg ser stadigvæk, at alle ting skal være der. Ja, vi går videre, og her er så alle de forskellige ting. Jeg har faktisk vist dem i en tidligere video, men I kan se her, vi har en cirkosaur, noget svamp, en testat amøbe, lidt folic acid, humic acid og lidt folic acid. Her, og der er en midde, der er nogle mikroakrons, der er noget svamp, en antenne, et stykke antenne fra en eller anden jordinsekt. Og alt det her er bare noget, jeg sætter ind for at vise, at det er alt det her, der skal være i jorden, og det er alt det, der ikke er der. Hvis vi går lidt tættere på mikroorganismerne her, så er det en testat amøbe, igen et stykke svamp, en daglarve, en amøbe, en nøgen amøbe, som det hedder, som ikke har nogen skal eller noget at gemme sig i. En bakterieædende nematode, utrolig vigtig del af jordens fødenetværk, silikat, en anden utrolig vigtig del af jordens fødenetværk. Spiser også kæmpemæssige mængder af bakterier, som man næsten kan sammenligne med det her, det er sådan en slags køer i forhold til en græsmark, ikke også, fordi vi har den der enorme mængde af bakterier, der vokser frem, og så får vi, og det bliver så spist af alle de her mikroorganismer, som så frigiver næringsstofferne direkte ind i planternes rodzone. Og udover at vi har alle de her mikroorganismer, så har vi faktisk den her, det ligner i meget høj grad en mykorrhiza-svamp, som ikke dyrkes i kompost, men dyrkes, når der går planter. Og der er en konstant plantevækst, der kommer. Så den har vi her, og den udvider jo så som bekendt jorden med de der 800%, vi har snakket om. Men sådan her ser det ud i virkeligheden en lille smule rød, og så går det altid ud, og så vokser det der enorme netværk ud over det hele i jorden. Og her har vi så det, som det hele handler om, det er at skabe det her. Altså hvis vi vil have en god jordstruktur, så skal vi for det første have genetableret den her, altså
jordens fødenetværk i jorden, det er en ting. Men så skal vi også fortsætte med at have en plantedække. Der skal være en plantedække, og den skal være konstant. Vi kan ikke plove jorden. Vi er færdige med at plove jorden. Så snart vi plover jorden, så skal vi faktisk genetablere jordens fødekæde, eller fødenetværk igen. Så det er det her kredsløb, det handler om. Der er en god, ja, det kan måske undre nogen, men det er faktisk ikke så mærkeligt, for hele vores muldlag er lavet i det her kredsløb over 10.000 vis af år. Det muldlag, vi har haft, pløjelaget, som vi også kalder det, som lidt måske overvældende. Men muldlaget, som det hedder, og det vil sige der, hvor der er meget, meget stor plante og mikrobiologisk aktivitet, det er muldlaget. Det er skabt via det her kredsløb, hvor drøvtyggere, men selvfølgelig også andre dyr, men især drøvtyggere er utrolig vigtige. Det er vigtigt, at græs eller planter og sådan noget bliver omsat hver år, så det ikke bliver stående på en mark og bliver til at give sig til at stå ild, ligesom en stråtag eller sådan noget, så det tager flere hundrede år. Så det er sådan lidt, hvad skal man sige, slutmålet. Det er den her regenerativ landbrug, hedder det. Ja, det er jo det, jeg vil fortælle for nu. Og så jeg vil sige mange tak.